Danmark er der befrit. Det er en historisk dag. Besættelsen trak og trækker stadig dybe spor i vores historie, men også i vores nutid. Familier mistede deres nære. Mange danskere mistede livet i kampen mod besættelsesmagten. Og i dag skal vi huske og mindes alle dem, der gav liv og førlighed for vores frihed. Mindetavlen her på Hobrovej Skole er et minde. Hey.